Det var heldigvis også. Ja, men det giver sådan lidt ekstra. Ja, jeg skal lige 38. Så efter lå vi siden i dig. I fællesskabet, hva'? Det er en borte til. Hvad? Ja, godt. Det er fordi, jeg skal op efter dig dernede så. Der vil jeg bare lige være sikker på, at vi skal op dernede, ikke den rigtige bus, vi skal op her. Okay, så skal jeg op med. Så du skal op efter Labradoren. Ja, lige så over. Ja. Ja. Så han ikke fremad på. Ja, fremad gå. Du må da også lige så godt tage en træer. Nej, fordi det er sådan, at vi beholder en tæve nu her. Så det kunne vi har. Ja. Og det var ikke meningen som sådan. Nej, det var det faktisk ikke. Men det gør vi. Og så kommer der 2 til efteråret også, ikke? Altså, så vi snakker lidt om, at du gerne vil, men vi skal bare have aftalt, hvordan du vil have det, ikke? Ja. Det er det vigtigste. Vi skal have lært hende at stille sig sådan, så hendes hund den sidder lige ude for hende, når det er, at den kommer op i sit. Og lidt klare signaler. Fordi hun skal regne med deres støj. Han har nerven, det Karin. Jeg synes egentlig, at lærerne har det fint nok. Jeg vil sige, at jeg er mere rolig nu, end jeg var i går. Ja. Altså, et eller andet sted, så har det sådan lidt, altså med vilje har det sådan lidt, at det har jo været på kort tid, man har haft hende, så det må jo gå, som det går. Ja. Selvfølgelig håber jeg bare, at vi forstår hinandens signaler og sådan noget ordentligt. At